Hvad fanden? Det er jo Mads. Med hestehaler og alt muligt. Nå, eller det er måske, undskyld, den fine strunse. Og dronningen. Thomas, meget undskyld, jeg har ingen idé om, hvordan fanden jeg er havnet her. Jeg gætter på, at jeg farede vild i en eller anden barnet i går aftes. Men I skal bare fortsætte. Det er I i gang med. Synes I, det er mærkeligt, jeg er her, eller hvad? I siger ikke noget. Så det betyder, at jeg bliver bare hængende. Jeg kan også godt kigge den anden vej. Sådan. Ja, det er en flot røv. Er den svensk? Efter det er en måge. Prøv at høre, I er altså nødt til at ligge stille, hvis den her kroki overhovedet skal blive til noget. Jeg snupper lige et billede, inden jeg går. Sådan. Ja, det er bare lige til Facebook. Lørdag kl. 20 kulminerer Knæk Cancer-ugen på TV2 med det store indsamlingsshow Knæk Cancer Live.